Hej så, og velkommen til Bekendelse med Skolli. I dag der tager vi det om min baggrund, havde jeg lidt tænkt. Og ærligt, så har jeg en kliché barndom. Det er bare sådan, det er. Med fattigdom og manglende mad og tæsk og seksuel misbrug og stoffer og alkohol. Og i mine papirer står noget så latterligt, som at jeg har været bandeleder og sådan nogle ting. Altså... Men hvor skulle man starte hen med alt det her? Jeg tænker, vi starter den op ved Aalborg, hvor jeg er fra. Og hvor jeg levede de første 15 år af mit liv, agtigt. Og så... shit. Der er altså sket mange ting på de der 15 år. Jeg som meget lille pige blev fundet vandrende ude på en af Aalborgs større veje klokken 4 om natten, ifølge gummistøvler og netkjole. Og jeg var 4 på det andet tidspunkt. Et år senere, der har en af mine veninders mor fundet mig siddende ude i sådan et lejehustårn, iført natkjole kun og ventede på hendes børn stod op. Hvorfor jeg var oppe så tidligt, det er der ingen, der ved. Altså, det der har været, det er jo, der har været nogle manglende forældre. No matter what. Ligesom alle andre fra min situation, eller ikke alle andre, men ligesom en stor del af mange andre mennesker fra min situation, så har mine forældre af den ene eller den anden grund ikke formået at være forældre. Og det sidder jeg ikke og sur over, men det giver også en helt bestemt slags barndom. Lad os starte med folkeskolen. Altså, wow. Jeg havde absolut ikke lyst til at være i folkeskolen. Op indtil en vis alder, altså op indtil 9 år-agtigt, der var det okay. Der gik det. Det var svært for mig at følge med, fordi at det så senere hen har vist sig, at jeg er ordblind. Det var svært for mig at koncentrere mig, fordi jeg har rigtig kraftig ADHD. Og dengang var der altså ikke ret meget sådan, at få din egen lærer og få speciel hjælp og sådan noget. Det var sådan lidt med, hvis du ikke holdt kæft inden klassen, så blev du altså smidt ud. Der er altid en forkert type i alle klasserne, den der, man hang ud med de forkerte typer. Jeg var den forkerte type, så når jeg bliver sådan spurgt om, hang du med de forkerte, det kræftede mig underligt at sige, fordi det var ligesom mig, der var den forkerte. Det var mig, der lavede ulykker, det var mig, der gik ud og har lavet ting, jeg ikke skulle som 15-årig, og det var mig, der sad og drak som 14-årig i skolen, fordi at jeg røvhamrende røvkædede mig, og det var sjovere at være alkoholiker som 14-årig end ret meget andet. Det var det, jeg havde. Jeg kendte det ikke bedre, prøv at... Jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal forklare, hvordan det er, for eksempel, at møde op i skolen og føle, at alle folk kan se på dig, at du er blevet pillet ved om morgenen. Tro mig, man sidder altså ikke og følger med i, hvad der sker i timeren. Altså, jeg har hele mit liv altid været meget af en drengerøv. Jeg har altid, som 14, når jeg rendte rundt med springkniv i lommeren, og synes det var sjovt at lege med fyrværkeri, og pille krudtet ud og se, om man ikke kunne lave ulykker med det, og sådan ting, man ikke skal gøre. Og det har egentlig aldrig... Jeg har prøvet at ændre det et par gange i mit liv, men det skal jeg være med, fordi jeg er altså bare sådan en... Jeg er en drengerøv, og jeg har det sjovest, når jeg bare hænger om med drengene på lige fod med alle andre drenge. Hvad der var rigtig, rigtig svært for mig i mine teenageår, det var at finde ud af det her med at få en seksualitet. Fordi at jeg er den her lidt maskuline dame, som jeg nu er, så kan det være meget svært at skulle lære, at man godt kan være feminin i nogle situationer, og det tog mig rigtig lang tid at lære, og jeg fik nogle... trælse oplevelser med på vejen, som jeg har lært en masse af, selvfølgelig. Men da jeg aldrig rigtig fra tidlig ung alder har koblet sex og kærlighed sammen, så har jeg måske også haft en helt anden tilgang til det med sex i mine unge dage, end de fleste piger har. Så jeg var ret meget en skænk. Altså, jeg kan huske karneval, hvor jeg knaldede 5 forskellige fyre. I'm just saying, og jeg nævner lige, at jeg var 15. Det var den ene side af mig, og så havde man så den her den anden side. Det var så, jeg gik rundt i hængerøvsbukser samtidig med. Jeg ved ikke. Jeg var sgu en spøjs type.
Altså, de næste 5 år, fra jeg var 15 og så op til, var 20, det var sådan en blanding af at være ude ved min plejefamilie, hvor at man ikke kunne sende mig i byen til, at jeg var hårdt ramt af stoffer. Jeg har så som 19-årig siddet og kigget rundt, og jeg ved ikke, hvad det var, jeg så, men et eller andet så jeg, der fik mig til at tænke, det her, det er ikke det, jeg vil. Jeg pakkede mine ting og var væk 1,5 time senere fra Aalborg. Jeg har aldrig boet i Aalborg siden. Hvad der er lidt skræmmende, det er, at jeg faktisk mere eller mindre vidste sådan, at jeg vidste, hvad en luderagtig var, og forstod det også. Har jeg mere eller mindre også godt vidst, det var nok der, jeg endte. Hvorfor jeg har forståelse for det, det ved jeg ikke, men det har jeg bare haft forståelsen af. Og jeg er så også rigtig, rigtig glad for det. Og som 19-årig, der sprang jeg så ud i at prøve at være stripper, og det skal jeg for fanden i helvede bare lade være med. Altså, man skal overlade de ting til folk, der kan finde ud af, og sådan noget. Jeg er bare ikke niks. Og så som 20-årig lavede jeg min første film- og billedserie, og startede også som luder der. Da jeg så bliver 20, der tager jeg så fra Aalborg og så op til omkring Hjørringområdet og bor deroppe, og var med sådan, har gud, jeg bliver gift med, og lad os bare sige, at det var alt andet end en match made in heaven. Det tror jeg både mig og ham godt kan blive enige om. Så da jeg så blev skilt på ham efter et par meget dramatiske år med den mand, der ved jeg ikke, så var jeg single i en kortere periode, så mødte jeg den her gut nede fra Tyskland. Ja, så endte jeg skulle med at bo nede i Tyskland et par måneder senere. Og her skal vi så lige huske, at jeg er altså kun omkring 25 år gammel. Vi er tilbage i 2010, da jeg flyttede til Tyskland og ned til den her forbandede tysker. Wow. Det var sagt også en vild oplevelse. Der vælger jeg at flytte til et land, hvor jeg kan have 5 sætninger, og jeg er ordblind. wow. Ensomt, det er sagt mig godt, at det er ikke noget, jeg særlig tit føler mig. Jeg kan faktisk rigtig godt lide at være alene, og bare mig og min hund. Så wow, det var godt nok vildt at komme derned, og ikke kunne snakke med folk, og ikke kunne få hjælp, og ikke kunne søge hjælp, og folk vil ikke snakke engelsk. Det er et helt andet samfund, og en helt anden måde at være på. Det var så min tredje ægte mand, ham i Tyskland, og de der 6 år, jeg var sammen med ham, det var... Der kan med og med snakke om spildt tid. Jeg har ikke op... Jeg prøver faktisk ikke noget måde at så sige, hvad manden han er gang i. Manden han var bonafide væk på alt muligt, og synes åbenbart, at det her med at gå og lyve over forældre alle, det er det sjoveste, jeg har set ham stå og stikke de sygeste, latterligste løgne til hans egne forældre. Uden grund. Altså, der burde jeg jo nok bare allerede have løbet, i stedet for at blive mand, og så jeg tror jeg var begyndt at fælles med lidt Tyskland der. Da jeg så får nok af ham her douchebag-ting der fra Tyskland, så smutter jeg så videre til Hamburg og bor et stykke tid, og der har jeg også været rigtig glad for. Og kommer så tilbage op til Flensborg efter et par år. Og boede der et stykke tid, indtil jeg fik modet som 33-årig. Jeg blev faktisk boende til jeg var 35 i Tyskland. Men jeg fik modet som 33-årig, og så få den lidt med, at jeg er faktisk ligeglad med, hvad andre synes om, hvad jeg laver, fordi jeg er glad, når jeg laver det. Og jeg glæder en masse mennesker. Men fra det negative til det positive, så har jeg så siden, at jeg valgte at sige, at jeg skal have lov til at være lykkelig, som den jeg er, sorteret ud i venner, og hvem man sådan generelt laver noget med, og sådan noget. Og fordi jeg ikke har alle de her dramatiske mennesker omkring mig, så er jeg faktisk begyndt at have rigtig mange fede, gode, positive oplevelser hele tiden, synes jeg. Jeg har gode folk omkring mig, der støtter op om det, jeg laver, og hjælper mig med at få det gjort, og jeg føler mig faktisk rigtig, rigtig velsignet på rigtig mange måder, fordi jeg har sgu godt i dag. Og nu er det ved at være så langt, at mit hard grinding, det er begyndt at give på det. Inden for 2 uger har jeg både fået tilbud fra USA og fra Tyskland angående porno, så et eller andet gør jeg jo vel rigtigt. Jeg tror det jo, fordi at jeg er enormt aktiv inde på mine sociale medier, som også har rigtig pæne tal, og igen, jeg oplever ikke rigtig ret meget hate, så al den kærlighed, jeg får dagligt, det er jo bare en optur hele tiden. Altså, jeg får rigtig mange søde beskeder, som jeg værdsætter af folk, der fortæller mig, at jeg gør en forskel i deres hverdag.
Og en af mine mål er bestemt at gøre en forskel i folks hverdag, så det er jo opnået lige der. Jeg tror, vi slutter sådan i dag. Og lyt med igen om 14 dage, hvor at, vi tager en lidt dybdegående snak om, hvor meget sex uden gummi, der egentlig er i den danske prostitutionsbranche. Skål i savter.